Det blev mavemusklerne, der skulle have en omgang den her fredag. Vi skal arbejde med de ydre skrå mavemuskler. De løber herop fra ribbenskuraturen og så ned til midten af maven. De er med til at trække brystkassen ned, og de er med til at stabilisere rygsøjlen. Det, som jeg vil bruge den her øvelse, det er sådan en redondo-bold, men man kan også godt bruge en almindelig børnefodbold fra BR. Så det, man gør, når man går i gang, det er at placere bolden. Jo længere ned mod lænden, jo tungere eller jo hårdere bliver øvelsen, og jo højere op, jo lettere. Forestil jer, at det er en vandballon, så I skal holde vægten lidt væk fra bolden, så den ikke går i stykker. Jeg lægger mig ned. Og jeg kipper mit bækken lidt, spænder i bækkenbunden og trækker maven godt ind. Så tager jeg hænderne bag hovedet. Sørg for at holde albuerne, åbne albuerne godt op, så man ikke kommer til at hugge som her. Rigtig vigtigt, det er maven, der gør arbejdet, og ikke skulderhovedet. Trækker skulderbladene godt ned, og så løfter jeg mig lidt op fra bolden. Og så roterer jeg lige så stille ind mod den anden side, ind til midten, imod den anden side, ind til midten. Jeg kan også rotere 5 gange til den samme side. Så træner man noget mere udholdenhed lige præcis i den del af muskulaturen. Det var 4, nu gør jeg mere til den anden side. Og jeg holder mig op og løfter mig væk fra bolden. Der. Og sådan kan jeg blive ved. Og god weekend.